en rigtig god fødselsdag. Og hvis det er et eller andet organisatoriske ting eller noget. Men vi starter med forløbet. Nu har vi jo et forret og en dejlig præsentation, så ved vi, hvem vi er. Og vi fortsætter med underholdning i forskellige lær. Så kommer der hovedret, som er specielt krydret skinke, helst ikke som vildsvin, orange-marineret kalkunbryst og helst ikke oksefilet. Så er der salatbar, som er, det foregår her i køkkenet. Og det er icebergsalat, tomat, agurk, majs, ærter, feta, oliven, hvidløg samt pastaskruer. 2 slags dressing, røde porkartofler, bolognese-saus og et stykke fly. Så kommer der selvfølgelig nogle indslag, men de enkelte retter, så har vi rosé, som er appeltaget med creme fraiche. Så kommer der endnu flere indslag, fordi jeg ved efterhånden, altså det er så mange, at vi skylder faktisk blive hjælps op med den dejligste underholdning. Så på et tidspunkt er det kaffe med Bodils hjemmebagte småkage. Og så begynder vi med fest og dans. Det vil vi på et tidspunkt har natmad. Og så er det hjemmebagte mølleudbrud af Dorits søster, som vi også glæder os til. Og så fortsætter vi med fest. Så det er forløbet for i dag. Så jeg lige får lidt særligt af Dorit. Det skal du også lige sige. Og det er du altså lige. Der er rødvin i begge sider af lokalet. Og hold for jeres glas. I får ikke nye. Kan I se, at det er Dorit, der har skrevet? Du sagde selv, at køkkenhjælp er sprunget fra, så det er kun én, som kan hjælpe hende selvfølgelig bedst muligt. Så, viserne er udenfor her, og rullerne på gulvet skal bruges i den. Rullerne, toiletrullerne, ja. Cigaretskyld skal i spand med sand her udenfor til rørene. Jeg tror, det var lige den nødvendighed, som vi fik. Når vi nu har fået de næste indslag og starter med, så er rækkefølgen, at Dorit starter, tager børnene med og begynder, og så fortsætter vi bare her med borgerne. Ja. Rygning her. Nå, hvis I flytter ting eller bærer noget ud, altså noget, vær så venlig og flytte ting tilbage igen. Altså uden for, hvis I... Ja, stolene, eller hvad der kan være noget fra gymnastiksalen, eller... Hvis du spiller bold. Skal vi have turene? Nå, efter retterne, så vil det være godt, hvis I kan samle tallerkener, og en går i køkkenet med tallerkenerne. Og de skal beholde bestikket. Så skal jeg beholde bestikket, ja. Så godt. Jeg kan godt se, at Dorit skal virkelig slappe af, ja. Ja, det er så godt. Musik. Det er sørget for musik under spisning og dans, og hvis I selv har noget, så kan vi lige finde ud af det med sådan nogle CD'er, så enten vise jer, hvordan I gør, eller det finder vi ud af, som i løbet af. Børnene, som er ude dernede, de må gerne selvfølgelig benytte enten arealer udenfor eller gymnastiksalen. Jamen, så ønsker vi os en pragtfuld fest. Det er jeg helt sikker på, at vi kan levere. Ja, og mange tak. Ja. Det er havebade, så man kan gå en tur lige lidt, sådan, når man synes. Er der flere ting, du vil? Det er godt. Ja, men tusind tak, og... Nu ved jeg, at det er nogen, som har forberedt noget, og jeg